Nu kommer rytme nummer 2. Den siger sådan her. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vi tager den meget langsomt nu. 1, 2, ga da ga dak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Så prøver vi lige med at lave trinene. Så vi går frem på højre. 1, 2, 3, 4. Okay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay? Det var det. Nu prøver vi lige at øve den lidt hurtigere. Er du med på det? Den her. Jeg tager mig lidt smule. Tager mig ind. Er du klar? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Er du klar? 1, 2, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1. Så prøver vi en gang til, en lille smule langsommere. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tak for det. Og nu prøver vi så sammen med de andre rytmer. Er du klar til det? 1, 2, 3.